Hej og velkommen til denne video, hvor jeg vil vise, hvordan du sætter din Wi-Fi op med din inverter, samt tilkobler det til internettet. Først skal du sætte Wi-Fi-donglen i inverteren, og vente cirka 30 sekunder, så begynder den at blinke rød. Når den starter med at blinke rød, er du klar til at gå over på ShinePhone-appen på din telefon. Først skal du registrere en ny konto, hvor vi starter med at så vælge, hvilket land du befinder dig i. I det her tilfælde vælger vi Danmark. Når du har valgt land, skal du vælge et brugernavn til din konto. Herefter skal du vælge et kodeord, som du bruger til at logge ind på appen med bagefter. Du skal også bruge dit telefonnummer og din e-mail. Din e-mail bliver brugt til at sende en verifikationskode, som du kan se herunder. Når du har tastet din e-mail, så tryk på Send Verification Code, det der står med blåt. Du vil derefter få en e-mail med en 6-cifret kode, som du skal indtaste under Verification Code. Mailen ser nogenlunde sådan ud. Når du har indtastet Verification Code, så skal du bruge Installer Code. Installer Code er noget, vi giver til alle vores kunder, og du kan se det på skærmen her. Når du bruger denne kode, har vi mulighed for at assistere dig remote og hjælpe dig med eventuelle problemer, du må have med anlægget. Tryk på Registrer, og så kommer du ind, hvor du kan navngive dit solcelleanlæg. Under Plan Name, der plejer vi som regel også at skrive vores adresse. Du kan vælge, hvad du har lyst til. Under Installation Date skal du vælge, hvilken dag at dit anlæg er blevet sat op. Når du skal vælge en adresse, anbefaler vi altid, at du tager manuel og selv vælger, hvor at du befinder dig henne i landet. Skriv din adresse. Herefter skal du udfylde PV Capacity. Det er, hvor stort dit anlæg er. I dette tilfælde er det 10 kW anlæg. Derved 10.000 watt. Vælg, hvilken møntfod du vil bruge. Klik på Add Plans. Nu kan du scanne den QR-kode, som er på din Wi-Fi-dongle. Efter den er scannet, kommer du ind på denne side og bare klik Confirm. Herefter vælger du Hotspot Mode. Nu skal du trykke på knappen under din Wi-Fi-dongle og vent til, at den lyser blå. Når den lyser blå, tryk på Videre, og så tryk på Go Set. Her skal du vælge Wi-Fi-donglens interne hotspot. Det hedder som regel en masse tal og bogstaver. Koden er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. På Android-telefoner skal du lige vente cirka et par sekunder, så vil der komme en lille menu op, hvor du står, at du stadigvæk vil blive forbundet. Klik på Næste. Nu skal du finde din router. Der er nogle kriterier, som du kan læse på skærmen, som du skal opfylde med dit Wi-Fi. Vores Wi-Fi hedder Grovert i dette tilfælde. Og så skal du bare enter den kode, som du har til dit Wi-Fi. Tryk på Configure Immediately. Det kan tage et par minutter, før den kommer videre herfra. Den skal lige sætte det hele op. Når den er færdig, vil du få at vide, at den er konfigureret succesfuldt, og du kan bare trykke til Return to Power Station. Så ryger du tilbage til dit anlæg, og du kan nu overvåge dit anlæg.